Nemlig. Han løber! Ja! Så skulle du gerne blive rigtig godt. Så er det blevet lørdag, og i dag så bliver det sådan en dag, hvor jeg ikke sådan får lavet sådan helt vildt meget, fordi at jeg har nogle ting, som skal gøres, og så giver det så sådan et udslag, men det ikke bliver så meget tid af værkstedet. Fordi her i formiddag, så starter jeg med at køre Melanie en tur til Herning, fordi hun skulle mødes med en veninde. Og så da jeg så alligevel var i Herning, så kunne jeg lige så godt lige tage i min favorit træskobutik, nemlig Harlipper! Ja! Yeah! Så købte jeg nemt lige en par hjælp af træsko. Det har manglet i snart et stykke tid. Og så købte jeg lige igen nogle nye stiksavklinger. De der super tynde nogle der, som jeg synes er rigtig gode, når jeg skal lave bukstaver og andre mulige mærkelige ting. Og så var også lige en anden butik for at købe en spand fiskefoder til mine fisk, fordi det var ved at mangle. Fordelen, hvor er de dyre, sådan noget skrammel der. Ja, i sidste tid så har vi fået det med franskbrød, men der er nok ikke så meget sjovt i det, så at de får lidt næring af det, men nu er der så også meget næring i vores sø alligevel. Og så er jeg så gået sådan bare lige ind imellem og ryddet lidt op i nogle små ting, og det har så betydet, at nu er jeg ved at have en spand, der står her bagved, som er fyldt med noget, der er helt organiseret, nemlig en hel masse malerpensler, ja. Og nu har jeg så også fundet et par aflagte igen, som så har lagt et stykke tid, og der bliver vandet sådan en mærkelig farve hernede, og nu er der så igen opvaskemiddel her i, og det er så fordi, at de her to pensler her, de har lagt et sted, hvor de ikke skulle lægge, ligesom alt muligt andet her i værkstedet. Og de der pensler, der har i sin tid været brugt til at male med det der hjemmelavede patina malingen på et eller andet tidspunkt på eddikebasis, og de lagde så herovre bagved, ja. Nu er det der skrammel på enden af min drejebænk. Og i snart meget, meget lang tid har det stået den der kasse der, og så en anden trækasse der bagved på enden af vangerne her på drejebænken. Og nu er jeg så bundet ind med mig selv om, at det skal altså ikke blive med at stå der. Og nu vil jeg så lige om 2 sekunder tage den der kasse der ned, og så pille den fra hinanden. Det er faktisk noget aflagt noget inden for vores helt gamle køkken her, fordi det var sådan for højere ting til vores køleskab, og så på et tidspunkt, så blev det så kortet noget af den, fordi at, der var en flink dame her fra byen af, som spurgte mig en dag om, at jeg ikke lige kunne lave sådan en forhøjet dims til hendes køleskab, så spiste jeg lige noget af den der. Og nu er der så lidt tilbage, men nu lader jeg sige pille den fra hinanden, fordi at, det kan måske være, at nogle af de der stumper, der sidder i den der kasse der, jeg lige kan bruge det til at forbedre noget med, som jeg har herinde i værkstedet. Ja. Ja, så fik jeg mig lige sådan dejlig stak skruer her. Og nu har jeg så også fået 5 stykker rigtig dejlige krydsfiner her, som jeg så kan bruge til noget sjovt. Og nu vil jeg tage de der 2, så saven enden af dem, så de bliver 42,5 cm i længden. Ja, hvad så lige at stå og rode med her, fordi at nu har jeg fundet noget andet noget frem. Ja, noget som jeg ikke sådan helt vildt tit bruger, nej. Nemlig sådan noget fugtbestandigt lim her. Og det er så fordi det, jeg står og roder med lige nu, det er min hjemmebyggede arbejdsbuk her, som er ved at være sådan lidt dallerdaller i. Nu har jeg så prøvet på at forstærke den lidt. Og nu har jeg så taget alle de skruer, der sidder på den her, så spændt dem efter. Og det er alt faktisk lidt på, men den blev lidt mere stabil. Men nu vil jeg så bruge noget af det her krydsfiner til ligesom at forstærke lidt. Og nu har jeg så lavet 2 sådan stumper her, som så er meningen. Men de skal så gøre den lidt mere stabil her i inderen her, fordi at nu har jeg tegnet sådan på streger her. Og så har jeg så boret nogle huller hernede i. Og nu er meningen så, at den her, eller det her stykke krydsfiner, skal klappe sig ind under.
her, og så op her. Dit, sådan det skal sidde der. Så skal der så fyres nogle skruer i her. Og så lad os så gøre det der træk der, som man nok skulle have gjort om, hvor jeg lavede den her, nemlig at lime den her plade her i, så det helst skulle blive rigtig godt. Og så til allersidst, så skal jeg så have nogle skruer skruet ned igennem, heroppe i toppen, sådan ned i for oven af der. Nu er det så spændende at se, om jeg kan styre flere ting på en gang her, men først så skal vi lige have noget lim på her. Det er så derfor, jeg tegner de der to streger der, fordi så ved jeg, hvad jeg skal have min lim herinde for. Og nu prøver jeg så på at give den et godt lag her, for nu er det her plade sådan lidt ro i det. Og nu har jeg så ikke gjort min bænk, der er ren derinde på bagsiden eller noget. Men nu håber jeg så, det går alligevel noget. Så gør et forsøg med at få noget lim på kanten her for oven her, så ser man, at det bliver hængende ind til at få den putte ind på plads der. Nu kan jeg nu ikke se en skir, og det er, hvad jeg laver lige nu. Det er sikkert noget med. Nå, så skal jeg lige have den her. Og så skal jeg så lige have lagt min skruemaskine hernede på min stol. Nu skal jeg så se, om jeg kan styre det her, uden at få det her til at splatte ud over det hele. Og faktisk heldig, at min lim der på kanten, der ser ud til, at det bliver hængende. Og nu vil jeg så gerne se, om jeg kunne bare lige få en skrue eller to i herude. Sådan lige for at holde det. Ja, nu får jeg da kun en i der, for nu lader den i brul, den der. Og så en her, og så måske lige presse lidt på den der. Det bliver vist ikke helt tosset, måske. Så fik jeg sådan fætter her, så de begge ender, og det bliver faktisk ikke sådan helt tosset det her, men den er så stadigvæk måske sådan lidt dallig, men ikke helt vildt meget. Men nu kunne jeg så godt finde på at gøre en ting, nemlig at de der stiver, der er, hvordan skal kalde dem, jeg har her indvendigt her, her i hjørnerne, der kommer ned her. Lige tage de her to her, den side her og den side her. Og så lige pille dem af, og så give dem noget lim her, inde bag ved samlingen her. Det kunne måske være, at det kunne hjælpe lidt mere også, men nu er det ikke sådan helt tosset. Jeg har i hvert fald fået nok lim på, og så er der måske også nogen, der vil sige, hey, du har brugt nogle skruer, du er alt for lange. Jamen, man får alligevel aldrig nogensinde fingeren derinde bagved. Jeg har så overvejet at gøre en anden ting, nemlig at jeg skulle have lavet sådan et par huller her i enden her, som man havde det til at kunne lige sætte fingeren i, når man skal flytte rundt med dem. Men nu har jeg altså de her kanter her, det tror jeg, det er godt nok. Så fik jeg lidt mere lim i samlingerne, og nu er det faktisk blevet en helt lille bedre, end det var før det her. Det er sådan lige før, at den næsten mærkes, som om, at det var den måde, den var på lige da jeg havde lavet den. Hey, nu er der lim på her. Må jeg ellers ikke få det på kamera. Så nu kan den holde lidt igen, ja. Og nu gør jeg så også det her, så ligesom for at måske forberede mig lidt på, nu når jeg skal lave en mere af dem der, men jeg er stadig ikke blevet enig med mig selv om, at jeg skal lave en sådan i samme størrelse som den der, eller jeg måske skulle lave en, der var lidt mindre, fordi jeg skal også have plads til at stå rundt omkring. Og mest den i værkstedet, fordi at grunden til, at den, som jeg har der, den sådan hurtigt bliver, den hurtigt bliver sådan lidt dallet alder i det, det er, at meget af tiden, så har jeg ikke plads til den her i værkstedet, fordi jeg stadigvæk har så meget rod herinde. Så smider jeg den så udenfor, så bliver den jo så våd og tør igen, og våd og tør igen, og så lige pludselig, så er det sådan noget dallerværk, men eftersom jeg nu har limet de der plader der i enderne der, og jeg så også fik limet de der to fætter der, så håber jeg da måske på, at den holder til det lidt længere. Men i hvert fald en ting, der er sikkert, tror jeg, hvis jeg skal lave en mere af dem der, så når jeg så laver den, så vil jeg så starte med helt for ny af, og så lige med det hele sammen, fordi at så skulle du gerne blive rigtig godt. Nu kan man sige, at jeg fik ryddet lidt op i noget nu her. Selvom man godt har tre stykker krydsfiner tilbage fra den der kasse der, men nu fylder det jo knap så meget. Og nu bliver min bænk jo rigtig dejligt stabil her igen. Og nu burde jeg sådan set en rimelig hurtigt og kunne få ryddet op i det sidste herovre på enden af min drejebænk, fordi at
det er igen det der med, at man stiller nogle mærkelige ting et eller andet sted, så får det bare lov til at stå der, fordi at noget af det, som er herhenne, kunne faktisk sådan set rimelig hurtigt komme af vejen, fordi at de der fire julekapsler, som ligger her, og har lagt der i temmelig lang tid, hvis man har opdaget eller lagt mærke til på nogle af mine film, ligger sådan set kun her, fordi jeg lige skulle have de der jernfætter, der er pillet af, så det kan blive sorteret på den rigtige måde, når det kommer på containerpladsen, fordi at de der plastikfiljehøjser, der har knækket på nogle af dem, så de duer ikke mere. Og det der andet skram, der står den her plastikbakke her, skal også bare have sorteret ud, og så skal plastikbakken smides ud. Og så er jo sådan der trækasse der tilbage der. Grunden til den så er kommet til at stå der, er jo så, at jeg selvfølgelig igen har slæbt den med hjem, fordi jeg synes, det var spændende at have. Og grunden til det, der er jo så, at den er lavet ud af sådan noget dejligt tyndt krydsfiner. Og det er altid rart lige at have sådan en stump og sådan noget tyndt krydsfiner til at stå herinde i værkstedet, fordi at, det kunne jo lige være, at man kunne bruge det til et eller andet spændende. Så er det nemlig skide godt nu, hvis man ved at sætte en dør i et eller andet. Så hvis man lige mangler et eller andet til at lægge imellem, man skal spænde karmen fast eller et eller andet, så er det smart at have sådan nogle forskellige mål. Ja. Og en anden oprydningsting, der er sket i dag, er jo så, at i dag så har jeg igen haft besøg her i værkstedet. Og det var en flink mand, som hedder Jan, som bor i Ørnhøj, som lige var forbi. Og han fik så de sidste af alle de der 12 volts batterier, som jeg har til at stå i den der kasse der. Så er det også af vejen, så det var faktisk egentlig rigtig godt at komme af med det. Og nu håber jeg så, at Jan han får noget sjovt ud af det. Og nu har jeg så desværre ikke tid til at stå og snakke ret meget med Jan, fordi jeg havde sådan en deadline med Melanie, hun skulle hentes ind i Herning. Men efter hvad Jan han fortalte mig, så er han så også en af dem, som har gang i en masse sjove, spændende ting og sager. Han viste mig faktisk nogle billeder af nogle fine ting, som han går rodet med og skal have lavet nogle ting og sager til. Det var faktisk rigtig spændende. Ja. Og nu bliver det så ikke til mere film i dag, men nu skal jeg lige have ryddet op på enden af min drejebænk her, inden jeg gider mere i dag. Og nu er der måske en chance for, at i aften, at jeg er på multiplayer på Farming Simulator. Og det bliver så som altid efter klokken 8, og igen den her gang, så er det Ravenport-kortet, som jeg vil spille på, og igen så er der ikke nogen mods, og sidste gang var der åbenbart en, som havde problemer med at komme ind på spillet, og havde og blev smidt af på en eller anden sjov måde, og det forstår jeg ikke lige, hvordan det kunne lade sig gøre, fordi at jeg havde ikke smidt nogen af på en eller anden måde, så der måske åbenbart har været en eller anden fejl i det der systemfis der, men i aften er jeg på multiplayer igen, og det er så det der kort der, hvor jeg ejer alle markerne, og der er det en ondt lyme nok at lave. Ja, der skal både høstes og plaves, måske og sås, og måske også hives noget ro op af jord til kyr eller gris eller nøje. Ja, så det kunne godt gå hen og blive rigtig spændende. Og det var det for i dag. Ja.